Den nye Renault Espace er udstyret med et automatisk hoved -air system til første og anden sæde række. Afhængigt af versionen kan der leveres et yderligere airconditioned-system til tredje række med luftventiler i beklædningen på de bageste hjørnepaneler. Dyringsknappen til systemet sidder bag på midterkonsollen. Du kan vælge mellem automatisk og hurtig tilstand eller variere luftstrømmen.